Hej, velkommen til den her lorte video. I dag skal vi reagere på BeamNG Dive. Det bedste spil! Det var bare, tror jeg, en lille spring. Okay, det her, det er... Okay, det ser fejl ud. Der er noget tøj foran. Det er normalt på vej hjem. Nej. Virkelig galt. Oh fuck. Det han tog bare lige hele siden der. Når man kigger ud. Og nu er det tid til at gå ind på den anden side. Det er virkelig sådan. Okay. Nu kan vi se herfra igen. Ej, det er jo for sæderne. Okay, det var bare sjovt. Ja, men det er også sådan, mennesker, der nok. Det er okay. Okay, det der, det er bare... der var en bil ved siden af. Der er kun 13 folk døde. Det er jo ingenting i forhold til, der er 5, der overlevede. Det elsker mig. Okay. Der er vist nogen, der er i gang med at køre op i en lastbil her. Lastbil. Ja. Lamborghini. Nej, de skal ikke til at stjæle det nu. Nej, Lamborghini. Ikke stjæle. Jeg tror lige, at de vil stjæle det for. Ja, der var en dreng fra min skole. Okay, de kører bare efter. Så er de i gang med at stjæle. Det er lidt. Nej. Nu er det grund til at fyre han af. Så prøver jeg at kigge der. Så får der en op her. Han kan se op, hvad laver han? What the hell? Hvad sker der? Stop the truck! Stop now! Okay, må jeg godt nok gøre en historie i det. I had an idea. Fik en idé? Ja. God idé. Altså, det vil jeg også gjort den situation. Jamen, han åbner bare døren, og så... Han har lidt t-shirt. Okay, så hurtigt med bilen. Og det der, det er jo godt nok det første, vi bare kommer op på. Men du ved godt, der er et skilt lige foran dig. Der er et skilt lige foran dig. Oh no! Ja, der. Okay. My car! Det er helt lov. Der er en hel historie her i. Okay. Excuse me, I need the truck. Ja, hvad så? Og nu bliver han til sådan en han bliver til en græsklipper. Græsklipper, tror jeg det. Nu bliver han What? Oh, I stole the wrong ja, truck. jeg siger Jamen, det er da den gode bil. Det er da den bedste bil, jeg har set. altså, hvorfor tror du ikke bare lastbil i stedet for? Hvorfor tror du ikke bare lastbil? Hvorfor tror du ikke bare lastbil i stedet for?